Ja, det er blevet onsdag morgen. Klokken 5 minutter over 8. Jeg kom lidt sent afsted. Hvad som jeg skulle til at lede på mit kort efter den rette vej til det eneste aktive hindu-tempel i Saigon. Ja, så er det her. Lige foran læse på mig. Det eneste aktive hindu-tempel i Saigon. Der er ikke meget mere end 60-70 virkelig aktive hinduer. Lad os gå over og se, om der foregår noget sådan en torsdag morgen. Ja, de var lidt påholdende med at tillade mig fotografering derovre. Jeg var i hvert fald lidt usikker på det, men udenfor her er der en livlig handel med de nødvendige røgelsespind og kokosnødder og ris og ting og sager. Ja. Vil have indviet ved guderne, eller bringe som op til guderne. Klokken er blevet knapt 8:30 her i Folkets Kulturpark, som i øvrigt er fyldt med flotte skulpturer. Der er nogle meget flotte kunstnere, eller nogle meget fine arkitektoniske værker her. Folk slapper af med en kop morgente. Hvis de der ikke lige tager et slag badminton her i Folkets Park, der er fyldt med kunstværker og skolebørn på udflugt. Ja, det er far og søn, der er i gang med morgenbadminton. Han skal jo lige lære det først. Skolebørnene underholder. Bạn làm đủ kiểu rồi có chỗ ai không? Hãy lên
Danmark. Her ser vi, hvordan en vesterlandsk kvinde forsøger sig med de østerlandske øvelser. Her er man vild med dans. Dygtig. Ja, og mens nogle er vilde med dans, og der er andre, der er vilde med Gud. Og det skal jeg også til. Mens man så lugter kanariefuglene, så kan man sætte sig ned og få en kop te. Det er mændene, der tager sig af denne meget vigtige funktion.